kan producere 300 millioner æg. For det første er det et stort arbejde at tælle alt de æg, så det er jo nok et andet gennemsnit, de beregner. Men Martin, man skulle så tro, at der var masser af klumpfisk, men det er der jo bestemt slet ikke, for der var masser af planktonædere, som tager dem. Lige præcis, når fisk, inklusive klumpfisk, vælger at yde deres æg ud i det frie vand, altså ude i havet, så bliver æggene klækket til små fiskelejer, som man betragter som plankton. Og plankton, ja, det er der, hvor livet begynder for rigtig mange, og det er en fødekilde, som rigtig mange dyr i havet benytter sig af. Blandt andet de stribede fisk, som begynder at komme op og spise blåmuslinger ved mig her, de kan altså spise lige fra plankton til sild næsten gang. Ja, det er jo havn, det må man sige. De har nemlig veludviklet gældegitter hen bagved, som er typisk for planktonæderne. Fisken, jeg begynder at fodre nu, det er de pelagiske stimefisk. Pelagisk, det betyder egentlig bare, at det er fisk, der lever i det frie vand. De lever altså et sted midt imellem havoverfladen og havbunden. Makrellen, som er det mindst dominerende her, den samler sig i store stimer og gør det af deres måde at beskytte sig selv på rovdyr. Ja, så på en måde så er det jo godt i naturen, at stimefisk samler sig i store tætte stimer, for det er rent faktisk den eneste måde, de kan gemme sig på, det er ved at bare uge ind imellem hinanden, som man kan se, de gør. Men sådan er det over for naturlige fjender, men Martin over for mennesket, og selv hvis det var en lot, der er det jo en fordel for os mennesker, at de samler sig i et tæt stime, og de går på strække, så er det jo nemmere at indkredse. Ja, moderne fiskeri i dag gør jo, at de store fiskefartøjer kan fange det meste af en hel stime på en gang. Så på den måde er det ikke lige nogen fordel for fisken. Makrellen er en fisk, der kommer ind i Nordsøen her i det tidlige forår, og den kommer ind fra at gylde sine æg. Så overvinder den op nord for Skotland. Og den kommer her ind sammen med andre sommergæster, for eksempel rundfisken. Ja, det er helt rigtigt, ja. Rundfisken og makrellen, det er nemlig sådan nogle sommergæster. Man kan godt sige, at det er gydevandring. Det kommer nemlig ind i vores farvand i forbindelse med gydningen, som det hedder i fiskesproget. Gydning, det vil simpelthen bare sige, at de kommer ind for at reproducere sig. Altså ind for at få lagt æg og få befrugtet æg, hvis der kommer nogle unger.